YouTube and Facebook সবসময় sorry না না আমার বাসা বেনাপটি নেটে এখানে ওকে থ্যাংক ইউ Klokken er 8:60, og jeg har lige forladt huset. Du kan se banegården forude på vej til college. Mit skrivewebsted har meget trafik, så der er meget trafik her. Jeg er gået ned fra hovedvejen og går nu langs fortovet. Jeg vil gå lidt længere frem. Lige lidt længere fremme vil jeg nå jernbanestationen. Fordi når jeg kommer derhen, er klokken 1:00. Lad os finde ud af det. Og her føltes enhullet meget forstyrrende, da der ikke er nogen annoncering på toget. Mikrofonen her er ikke særlig klar klokken 1:00. Du kan ikke forstå, hvad der bliver sagt i mikrofonen, men det føles som om, der kommer en insekt ud af dit øre. Så jeg ved ikke, hvorfor de bruger så lavkvalitetsmikrofoner. I denne bus kunne de undlade mikrofonerne. De kunne installere nogle gode mikrofoner, eller tale langsommere, så vi kan høre, hvad der bliver sagt. Nani? Omae wa mou shindeiru. For YouTube and Facebook সবসময় sorry না না আমার বাসা বেনাপটি নেটে এখানে ওকে থ্যাংক ইউ Og der er en stor mængde støj i det. De, der er inde i fængslet, får ikke lov til at komme ud. De, der var udenfor før, forsøger at komme ind. Resultatet er, at der er en god 1-0 styring her. Og dem, der er udenfor, de er måske bekymrede for, om de får en plads eller ej. I denne spænding forsøger de at komme op hurtigt, og det forårsager en del trafikprop på grund af deres placering. Alligevel forsøgte jeg at skynde mig videre, fordi vi ikke vil være her længe. Okay, så jeg kom herned gennem en stor menneskemængde, og så starter spillet her. Derefter vil jeg dele denne video med dig, så du nemt kan se det hele,